Hvad er det, man kan få ud af at komme på et kursus om powerwriting eller flowskrivning? Det man kan opnå, det er, at man kan få et stærkere flow i sin skriveproces. Det vil sige en højere grad af effektivitet i idégenerering. Og så kan man få mindsket sin præstationspres i forhold til skrivesituationen. Oplever du, at det der, at de er for kritiske, er det et stort problem for mange af deltagerne på sådan en kursus? Ja, der er mange, der har en meget veludviklet selvkritik, som selvfølgelig er vældig god i forhold til at forbedre teksten senere. Men hvis selvkritikerne allerede sidder på skuldrene af en, mens man fabrikerer det første udkast, så har man jo en tung skriveproces. Og det er noget, man kommer ind på i kurset, altså det der med selvkritikken der? Ja, det kommer man meget ind på. Så kommer man selvfølgelig også ind på det der med, hvordan man skriver tekster hurtigere. Altså hvordan kan man fabrikere alle de her tekster, som ikke behøver at være små værker, men bare skal være okay tekster, eller den mulige tekst, som jeg arbejder med. Ja, altså væk fra det der perfektionistiske og mere at over til, at man kan godt skrive nogle okay tekster, uden at de er helt perfekte. Ja, de fleste af os sidder jo i job og funktioner, hvor vi skal skrive en masse mails eller artikler eller endda opgaver, som ikke behøver at være geniale, men bare skal være i orden, for at vi kan komme videre. Det er også noget, man kommer ind på i kurset her. Ja, det kommer vi også ind på. Tak for det, Bo.